Rasmus Schøller, ny assistenttræner i Thisted FC. Jeg kunne næsten stille åbent spørgsmål. Hvem er du? Jamen, jeg hedder Rasmus og er 32 år og er bosiddende på Mors sammen med min kone og to drenge. Og jeg har tidligere trænet ungdomselitefodbold i Viborg FF og Randers FC. Og så har jeg været en lille smule omkring Thisted FC ved at være analytiker for dem sidste halv sæson. Og kender Daniel lidt derfra, og så er jeg blevet assistent her fra sommer af. Og hvad er du for en type assistent? Jamen altså, jeg prøver at bidrage meget med det taktiske element, så jeg er måske ikke den mest højt råbende, men jeg prøver at stille de der lidt kritiske spørgsmål, lidt åbne spørgsmål til Daniel, så man skal tage stilling til sådan rent taktisk, hvad vi kan gøre og ikke gøre, og så håber jeg på, at vi sammen finder den rette vej. Så jeg prøver sådan at være den lidt analyserende type, som prøver at hjælpe på det område.